Jeg kan også godt høre det. Hvad er det for et traktor nu? Det er havetraktoren. Ferguson. Nej, det er havetraktoren. Nå, okay. Den er så fin, ikke? Ja. Du er god til at køre på den da. Ja. Den kan du bare køre på. Ja. Nan. Du har hvor det går. Du kan tage mig på den. Nej, det kan mormor ikke. Har du tændt for det hele på den? Ja, jeg har tændt musik på hvert fald. Hvor tænder du for musikken i hvert fald? Det er det. Derovre, okay. Ja. Har du også tændt for lyset? Nej. Nej. Kom for musikken. Slukker du for musikken? Nej, det gør jeg ikke. Nej, det gør du ikke da. Skruer op for musikken. Skruer du op for musikken? Det var lidt bedre. Det var bedre, ja.